Okay, vi tager herud til den her sø, og det, som I kan se på søen, er det stillestående vand. Og søen er næringsfyldig, det vil sige, det kan man se på den måde, den er meget grumset, hvis I kigger godt efter. Og så mine 2 elever her, Christian og Søren, de skal prøve at fange alle mulige dyr. Og jeg har sagt til dem, de skal fange dyr. Og som I kan se, har vi allerede fanget en masse skøjteløber, som I kan se dernede. Nå, Christian, ja, prøv lige at fange noget, så vi kan se det. Ja, Søren, det vil jeg gerne. Ej, jeg synes, den tager lige. Ned med det, Søren. Ned med lorten. Her find den. Godt. Har du så fanget noget her, Christian? No. Nå, prøv igen, du. Ja. Nå, sneglen Og I kan se, der er faktisk svaner og ænder ude på den her sø. Så vi skal være stille, så vi ikke skræmmer dem væk. Ikke, Søren? Ja, der er en lille vandsnegl. Jo, det er nok. Sejt, Christian. Så se, prøv at tage den. Det tager jeg ikke. Den der. Ja, tag den lige. Op på den hånd, så kan man bedre se den, tror jeg. Ja, det er en lille vandsnegl. En lille bitte vandsnegl. Godt fanget, Christian. Tak. Den skal kraftedeme ikke sive på min hånd. Den putter vi lige her værsgo. Ja. Nå, hvad laver du nu, Søren? Har du fanget noget, hvad, Søren? Ja. Sådan. Kommer du så herover? Der er skøjteløber. Smukt ned med. Og en fisk på krogen. Og jeg skal lige huske at sige, at jeg er læreren, og det er mine 2 elever, tror jeg har sagt. Ja, for den skal vi blade med dyr. Det er der skam. Godt, det er Søren. Så. Som vi kan se, har Søren også lige fanget med dyr. Jeg fjerner lige bladene her, Søren. Så skal du videre. Jeg fjerner lige de her blade. I bladene. Nå, det var ikke noget. Og hvad er det der? Det er en mariehøne, der er død. Det ser ikke godt ud. Ja, jeg prøver lige at give den mund til mund. Ja, nu vil jeg, Arne her, lige fortælle lidt om de dyr, vi har fanget. Som I kan se der, det er en skøjteløber. Der er masser af skøjteløber her. Og hvis I er rigtig heldige, skal I se nogle haletusser. En haletusser lige der, der kommer ind under der. En haletus, der er også en haletus der. Så det vi faktisk har fanget det til videre er en masse haletusser og en masse skøjteløbere. Så har vi også fanget nogle små nogle få snegle. Og ja, nu vil vi lige hurtigt kigge her til sidst på, hvad Søren og Christian hun kan fange. Hvad kan du så fange, Søren? Du skal ikke tage træsten på den selv, som du skal få dig. Jeg ved, der er dyr dernede. Jeg har fanget dyr der. Ja. Der er ikke så fedt der. Ja. Skal jeg lige se, at jeg kan fange noget her? Jeg tror lige, jeg fandt et sted. Må ikke kigge på din telefon i timerne? Nej, der var desværre ikke noget. Prøv du lige at fortælle lidt om, hvad du har fanget, Christian, herhenne. Jamen, jeg har fanget sådan en skøjteløber og en snegl. Tror lige præcis, det var den der. Og ja, jeg tror faktisk det er den. Og så er der et eller andet lille underligt dyr. Sådan en lille, jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Det er Søren nok. Nej, ikke Søren. Det er Arne. Arne? Ja? Kom lige, du skal lige hjælpe. Ja. Hvad er det her lille dyr, der er herovre? Hvor? En lille... Hvor? Nå. Nu kan jeg sgu ikke finde den. Kunne det måske være en ile? Nej, det er den her herovre, ja. Der er Den der, det er en haletus. Prøv at se her. Kan du se, hvordan den bevæger sig? Den har ikke rigtig lyst til at bevæge sig. Men det er fordi, den er strandet. Det er fordi, den er strandet, på det.
Sådan der, prøv at fik vi den lige ned. Det er nemlig en haletus. Og prøv at se, de der skotteløber der. Ja, det kan være, at vi lige skal få fyldt lidt mere vand i. Ja, det var så alt for i dag. Tak for i dag, Christian og Søren. I har fri nu. Okay. Farvel. Tak.